Hej, jeg vil gerne fortælle lidt om et undervisningsforløb, jeg gerne vil prioritere. Det handler lidt om, at når jeg kører lærer, introøvelser, så har jeg meget forskellige elever. Og nogle elever, de har aldrig prøvet at være på et lærer, og nogle har været en hel del på et lærer. Så for at de skal få noget ud af det alle sammen, og måske på lidt forskellige niveauer, så vil jeg gerne differentiere min undervisning. De skal simpelthen lave en introduktion til, hvordan denne her maskine virker. Hej kommende lærermedarbejdere. I skal i dag lave en introduktion af, hvordan en folievikler den virker. Først bliver I delt ind i nogle grupper. Nogle kommer i grønne grupper, andre i gule grupper, og nogle tredje igen i røde grupper. Disse grupper kommer I først til at få at vide senere. Først starter vi med de grønne grupper. Og hvordan skal I så opnå viden om den her folievikler? Jo, først så går I over i lærerhallen, finder maskinen og prøver jer frem. Simpelthen prøv alle funktioner, der er på i denne her maskine. Hvordan skal den her viden så bearbejdes? Yes. I optager nogle små film af, hvor I ser alle funktionerne på maskinen og filmer den. Og hvordan skal gruppen så fremlægge? Jo, I skal vise en film, hvor I indtaler alt, så alle ved alt om denne her maskine. Så går vi videre til de gule grupper. De gule grupper, de skal også gå over i lærerhallen, finde folieindvikleren og prøve sig lidt frem. Alle funktioner skal prøves. Så skal I tage billeder af de forskellige funktioner, enten med ganske almindeligt kamera eller med jeres smartphone. Når I så skal til at fremlægge, så skal I gøre det på Tingling. Her der skal I lægge billeder ind af den, og I skal lægge nogle små visuelle effekter ind på Tingling, hvor hver gang man kommer frem til et eller andet, så lægger man et billede af det, og en lille tekst om, hvad det er, der foregår. Sådan at når man har set hele denne her Tingling, så har man et godt indblik i, hvordan den fungerer. De røde grupper, og hvordan skal I så arbejde? Jo, I får jer en brugsanvisning, godt og grundigt lang, omkring en 40-50 sider, hvor der står alt, som der er værd at vide om denne her folieindvikler. Hvordan skal I så arbejde? Jo, I skal sætte jer i en gruppe, og så skal I snakke om at finde frem til de punkter, som I synes er vigtige at vide omkring den her maskine. Når I så skal til at fremlægge, så skal man lave en Padlet. Padlet, det er en form for en blank væg, hvor man sætter alle de udsagn, man har, sætter dem op på væggen. Så det I skal gøre, det er, at I finder alt, hvad I synes er vigtigt, inddeler dem og sætter dem ind på Padletten. God arbejdslyst, og kom endelig og spørg, hvis der er noget. Jeg har valgt at lave det her undervisningsforløb på denne her måde, ud fra en socialkonstruktivistisk tankegang. Jeg har ved igennem kommunikation med eleverne have indflydelse på, hvad det er for noget slutprodukt, der kommer frem. Men jeg mener også, at det differentierer. Og det gør jeg, fordi eleverne alle sammen har noget om introduktion til denne her folieindvikler, men de har det bare på forskellige niveauer. I forhold til tilnøjelsesniveauerne, som er taget fra det her firma Vincents, så mener jeg, at det grønne gruppe, de ligger i et konkret område. De tager filmen, og det er det, som de skal fremlægge. Og det er det her af oplevelser og handling, der er i centrum. Hvorimod den gule gruppe, de skal lidt længere ned. De skal ned i det sproglige område. Her der er sproget i centrum, på den måde, at de tager nogle billeder af maskinen, og de skal vurdere, hvad er vigtigt, og til billederne skal de lave en lille tekst. Den røde gruppe, de er helt ned i abstrakt område. Her der reflekterer de over, hvad det er, der står i den her brochure, og hvad de ved i forvejen. Og på den måde, så i fællesskab, så laver de en Padlet, som fortæller noget om de allervigtigste ting i den her maskine. Med hensyn til læringsfaserne, så mener jeg, at mine grønne grupper, I er i introduktionsfasen. I har aldrig set den her maskine før, og de tager en film af det, og på den måde så opnår de mål omkring en instruktion til den her
maskine. Mine gule grupper, de ligger hernede i tilegnelsen eller i rodfæstningen. De kender lidt til det i forvejen, ikke meget. De ser den, og de tager billeder af det, og de skal tænke sig over, hvad er det, der skal ske, for at man kan få en god instruktion til den her. Hvorimod mine røde grupper, de ligger hernede i anvendelsen. De kender den i forvejen, de får en bog om den, og de skal finde ud af, hvad er det vigtigste, for at man kan benytte den her optimalt. Til det her, når de har fået refleksion, så kan de begynde at føre det ud i den virkelige verden. Når vi kigger på differentieringsaspekterne, så har jeg prøvet at tage 2 overvejelser med. 1. Opgaveformen. Det er ikke den samme opgave, vi får, men målet er noget omkring det samme, på et lidt forskelligt niveau. Og så er det noget omkring læringsstilen. Altså mine grønne grupper, de laver film. Mine gule grupper, de laver billeder og tekst. Og mine røde grupper, de reflekterer og tager det vigtigste frem. Så derfor så mener jeg at differentiere i disse aspekter.